calda. Mía. Bueno, mira. Bliver de der større? Ikke meget. Nej. Det er dværgegeder. Hvad er det? Er det? Er det en pige, eller er det unge, eller hvad det er? En stor del en pige. Okay. Der er to af dem, der er drenge. Nå, er det deres mor? Nej, det er det ikke. Nå, okay. Det er en hund. Oh,
Oh, man. Sassy. Oh, hey. No.